Tror du ikke, det er godt nok, Jes? Kan man løfte den lille? Man kan ikke løfte den dernede. Læg noget jord under. Du har bare taget et halvt minut rør, så lige. Ja, det bliver godt nok. Og så sæv der. Det er den her stramme. Så sæv halvt minut rør der.